Hej YouTube. Jeg vil gerne vise jer troldkunst. Det handler om 1 minut. Og bare så I ved det, det er faktisk gang. Jeg er også nybegynder. Hvis I kan se det, så bare skriv noget i kommentarerne. Men det var fordi, jeg vil gerne vise det. Og bare roligt, jeg fortæller, hvordan man gør bagefter. Så. Og det du gør. Du har mønten her. Og lige meget hvad for en mønt, det gør også være en halv eller der. Bare det du har. Så tager du den, så har du det der. Gør du. Så har du det der. Og så har man. Det er meget simpelt. Jeg tror godt, I kunne se det, men jeg har den her, så er den mest. Jeg gør bare ikke sådan. Så I kaster den. Så også I kaster den. Over hinanden. Og det gør I ved, at I har den her. Så i stedet for at kaste den lige ned, eller det kan du også, så gør det bare sådan. Men det er så bare ikke lige så godt. Så kan du gøre sådan. Kast, du kan se, at jeg bevæger hånden lidt. Det var det. Okay. Vi ses.